Og hvem var det? Nå, det Ej, var ryk bare... dig lige, Lars. Altså, jeg skal jo forbi, ikke? Det, jeg kunne lige herover, Lars. Har lugter godt. Ja, nu okay, det gør det gør du bare. Jeg tror lige, jeg går og kigger lidt på den her plante. Ej, jeg har lugter helt vildt godt herover.